I dag skal vi smage på Altivos Barrel Selection. Det er varianten, der er lavet af 100% Shiraz. Og den er høstet i Mendoza, Argentina. Det sidste nye skud på stammen fra Altivo. En 2008. Og meget tæt i farven. Masser af levende frugt, røde bær umiddelbart i næsen. En smule læder i den seneste efterduft, hvis man kan sammenligne med eftersmag og efterduft. Rigtig dejligt tæt. Masser af power i smagen. De røde bær igen. Og det er meget komplekst. Det er alt fra hindbær til reps til et strejf jordbær, kirsebær. Det er stort set hele møllen. Dejligt syreniveau. Et syreniveau, der passer godt til mad, og gerne noget mad med noget fedt i, umiddelbart. Og jeg tænker lige med det samme på flødekartofler. Der er sovset rigtig godt ind i masser af fløde. I hvert fald masser af fedtstof. Det er der en syre, der vil komplementere rigtig fint. Et lidt krydret efterspil. Eftersmagen den kommer med både peber og endnu mere lakrids, strejf tobak. Ja. Alt i alt en vin, der egner sig fantastisk godt til retter, der smager af noget. Det kan være vildt, det kan være lam. Og med masser af fedt. God fornøjelse med Altivo Barrel Selection Shiraz.